part. Continuing to play. Hun har fået fat i det. Ja, så er det godt, du. Så kommer vi ind nu. Ja, kan du ikke tage mig hovedet op? Ja, jeg siger, de store smatto til mig hovedet op, naboen kommer til bold. Kommer Henning! Kommer her, ser du rydder op! Ja, så er der godt tilbage nu. Hot air hangs like a dead man from a white oak tree. People sitting on porches, thinking how things used to be. Dark night, it's a dark night. Dark night, it's a dark night. Der var du. Tak. Hvad er det, du laver? Lidt småstiv, kammerat. Ja, sådan noget. Skal du være fræk, din brødung? Hvad helvede? Ja, så kan du kraftedeme med det her, det af. Han er godt her. Og nej, du. Hvad du? Skal du være det der? She made eyes at him. She was young and pretty. No strangers. Der var ham stuen! Så er Henning i huset! Hvad så? Hej Henning! Din dejlige kælling! Kan jeg lige smide den her på kølekøling? Det kan jeg godt, Henning! Ja, vi skulle da ikke kolde sig selv, vel? Nej, selvfølgelig ikke, Henning! Skal du have med hjernet din klokkesol, mand? Ja. Og ved du hvad så? Så kan du tage det her med på vejen. Så kan der bage et par boller. De store fede sol. Hvad så, din lille pik? Hvad sidder du og laver? Jeg sidder og kigger på kus, din lille sol. Din lille kraftede med din far op ad dage. Ja, skulle jeg filme. Det skulle godt nok knække. Det er en ordentlig botklok, hun har oppe i sig der, hva'? Ja. Hun ligner hende, jeg klippede sidste uge, mand. Ja. Fede Doris. Har du fået noget fisk? Ja. Noget godt, dreng. Se senere. Ja. Hvad så, Biver? Gammel dreng. Hvordan går det med det der gonorrhea? Hvad med de bajer der, kælling? Bajso! Ja, jeg har været nede på bistandskontoret, du. Nu vil de fandme sende mig i aktivering. Aktivering? Ja, fandme. Kører ladvogn, du. I Veko. Ladvogn, ikke? Mester. Dengang far havde en ladvogn. Hvad laver din fede så? Ja, kommer jeg. Jeg er blevet kold. Kan vi få en velskænke fra suppehul? Ja. Kraft, det er også på tide, mand. Ja, det er også. Hun lugter skrædder, så hun plejer. Så skal du have din store møghinder. Junior! Ja. Hvad med ham der perkeren der nede fra bodegaen? Ja. Skylder han der stadig penge? Ja. Det har du ikke gjort noget ved? Ja. Han er lige god. Ja. Kom herover. Ja. Ja, det er sgu aldrig til. Skal der låne hjernet, mand? Så tag ned og kryb den fede satan. Ja. Altså, har du lært nogle nye tricks på det hjerne der? Ja. Ud at knippe din nordjunior, mand. Ja. Jeg var lige ude og tjene nogle penge ude for fliserne.
Hvor mange thailandske lyder tror du, der kan ligge på den ladevogn? Der kan ligge 35. Lige præcis. Men det forstår de unge mennesker jo ikke en skid af. Overhovedet ikke. Fan, og du vil stikke pizza? Ja, det skulle da muhænet. Kraft helvede. Din dame, hun ligger og bløder helt nede på den tog der. Kraft helvede, din svin, du. Så er det godt, du. From a white oak tree, people sitting on porches, thinking how things used to be. Dark night, it's a dark night.